Hej igen, og velkommen hertil. Og hold nu op, hvor har det været varmt, og det er det stadigvæk. Vi fortsætter endnu en video med tørrede ting. Jeg blander en lille smule friske lavendler ind i os. Det kan man nemlig sagtens, og lidt friske efeuranker. Jeg har forberedt en lille skål, som jeg vil have mine tørrede ting i. Og der har jeg skåret grå oasis til. Jeg havde ikke en hel blok, så derfor skærer jeg den i stykker. Men det vigtige her er, at oasisen ligger fuldstændig i spænd, så den ikke bevæger sig, når man begynder at stikke sine ting ned. Fordi så bliver det noget værre noget, så rusher det rundt for en. Så man kan altså sagtens, hvis man har til den her slags ting, et lille stykke grå oasis tilbage, så kan man sagtens skære det til, bare det sidder i spænd. Og den grå oasis er jo til tørrede ting, hvorimod den grønne er til friske blomster og den, man gør våd. På introen for nogle gange siden viste jeg jo igen, hvordan man tørrede peoner, og det var peoner i forskellige størrelser, og jeg har tørret roser. Og det er det, jeg skal bruge i dekorationen her, af tørrede ting. Og nogle af dem er større end andre. Jeg starter med at tage en forholdsvis pænt stor peon. Jeg nusser den sådan lige her nedenunder, fordi der sidder altså nogle blade, som lige kan komme i karambolage med den. Jeg klipper lidt af stilken, og den vil jeg ligesom her skal danne midte. I selve dekorationen. Jeg gør ikke andet, end jeg stikker den godt fast i oasisen. Jeg stikker den ikke helt ned. I kan se, der er lidt stilt der, og det er for, at man kan stikke tingene rundt omkring, så der er luft til det. Man behøver faktisk ikke bruge en saks til at klippe sin tørrede stilke, fordi de er sådan sprøde i det. Og hvis det er, ens ting er blevet for tørre, når man tørrer dem op, så er det, at man kan bruge en vandforstøver og lige spraye ganske let på sine blomster og gøre dem fugtige. De må ikke være plad og våde, men så er de meget nemmere at arbejde med. Og her sætter jeg lige en lille midte rundt om her. Indimellem der har jeg mine friske lavendler, og der tager jeg et, jeg kalder det et bundt, og her er en 60 stykker. Og jeg sørger for ikke at klippe som start stilken for kort. Det er mere, så man lige kan beregne, hvor langt op skal de stritte, og det er ærgerligt at få klippet for meget af, så der ikke er noget at stikke ned af. Og der holder jeg godt på stilkene, og så stikker jeg dem ned imellem blomsterne og oasisen. Jeg har også, det er buketroser her, der er tørret, og de har jo sådan lidt anden farve, og dem stikker jeg herover. Sådan. Og igen tager jeg et par lavendler, og har man ikke en have, så kan man jo sagtens købe en lille potte med friske lavendler i sit supermarked eller hos blomsterhandleren, og så klipper man af dem. Men de kommer jo så ikke igen i år, hvis man først klipper af lavendlerne. Jeg bliver nødt til at dreje dekorationen ind imellem for at se, hvor skal jeg fylde på her. Jeg tror, jeg fortsætter lidt med buketroserne. Lige at plukke og huske at gemme alt, hvad der er af småknopper og så noget, der måske lige knækker af. Fordi dem kan man altid bruge til at fylde ud med til allersidst i kanten. Og her er en lille pionknop. Og igen lidt lavendler. Uh,
Og jeg tjekker lige og sådan sjusser mig frem, hvor lange stilke jeg vil have på mine lavendler. Og de må godt stridte lidt ud. Og der er det med lavendler, når de tørrer op, så bliver det stort set ikke anderledes. De holder faktisk farven rigtig godt, og så dufter de jo også ind imellem. Og nu har jeg ligesom lavet mig en midte, og ud fra den stikker jeg lidt roser, der sådan ligesom springer ud over kanten. Og det gør jeg også i den anden side. Det er sådan, man ligesom kan lave noget symmetri i dekorationen. Og se, her har jeg en enkel rose, som er hoppet af. Den kan jeg godt allerede på nuværende tidspunkt stikke ned. Og væge med den, kan man sige. Og igen, når man laver det her ting, så drej det frem og tilbage, så man kan se, hvor man er henne i verden, og symmetrien ligesom arter sig. Den bliver nogenlunde, kan man sige, ikke? Altså, det er jo det med os her. Vi gør det så godt, vi kan. Og der er godt sådan en enkelt, der lige sådan må være lidt løs i det og stridt ud fra. De her buketroser kan man godt være nødt til ligesom at plukke i lidt mindre stykker, fordi de sidder så tæt sammen. Men for eksempel sådan to her, kan man jo så gå over på den anden side og fylde ud med dem. Og lidt flere peoner, og når man nu kommer herom foran, så skal stilkene være en lille smule kortere, fordi at man arbejder sig ned efter her. Sådan. Jeg tror, vi skal have en herovre. Og så kommer lavendlerne igen. Og de dufter jo altså lavendler. Næste gang jeg laver en video, vil jeg lave noget med lavendler, som man bruger meget i Frankrig. Og det er, at man simpelthen folder stilkene ned om lavendelblomsterne, og så snor man bånd ind og ud imellem dem. Det kommer jeg til at vise, og det er en rigtig god lille gave at have med sig på sin vej. Sådan, så skal vi herover bagved også at begynde at fylde ud. Og det er jo med de ting, at man skal altså vende og dreje, og man skal nusse, for at man får et fint resultat. Og her for eksempel, der er et hul, og der vil jeg så vælge at sætte nogle lavendler. Og så der kommer jo også, når man bruger de her lavendler, så kommer der jo et meget fint farvespil mellem de her tørrede pioner og roser. Sådan, jeg vil have lidt flere, tror jeg, lige der. Sådan, og en enkelt lille rose. Jeg har sådan en... Nej, det havde jeg ikke. Men det har jeg her. En enkelt lille knop. Den kommer ned der. Og man kan altså godt lige trykke forsigtigt på dem. Det sker der ikke spor ved. Jeg vender lige dekorationen, og så laver jeg siden herovre. Jeg kan godt dreje den lidt over, så I kan se. Sådan. Og så lidt lavendler lige herud vil jeg også have. Og I kan se, det er ikke særlig mange blomster, man bruger til
til sådan en dekoration her, så der kan vi jo alle sammen være med. Og en lille smutter her. Sådan. Til at omkranse dekorationen, der bruger jeg nogle mindre efeugrene. Og jeg gør det, at jeg renser lige det nederste af enden af grenen, og så klipper jeg den i et skråsnit der, og også heroppe i toppen. Og så gør jeg det. Jeg stikker denne her ind, skråt ind i dekorationen, sådan at den får godt fat i oasisen. Og så folder jeg den rundt om dekorationen her. Og nå, der var en lille en der. Og så stikker jeg den ind under oasisen her. Og I kan godt se, at den forsvinder en lille smule. Men den her måde fortsætter man på at fylde efeugrene rundt om. Og igen renser jeg det nederste af stilkene her. Så der må godt være en pæn stilk. Og så et lille skråsnit bare med en saks. Det er helt fint. Og så stikker jeg den skråt ind i oasisen her. Sådan. Og så folder jeg den rundt om her. Nu havde vi lige en gren her, der var UTP. Men nå, sådan. Og det samme med enden, når man ligesom har kørt den rundt om sine tørre ting. Det her er princippet i det, og det kan man jo blive ved med. Man kan lave den så fyldig, som man synes, man har lyst til. Og man kan blive ved med at fylde blomster i. Man kan også gøre det med friske efeublade, fordi de holder faktisk også farven, at man stikker lidt ned imellem her i selve dekorationen. Jeg synes godt, at den her dekoration, at jeg kan nusse lidt mere. Og nusse, det vil sige, at jeg fylder lidt flere blomster på, sådan i de små huller, der er, og efeublade. Til tørrede ting har man sådan noget, der ligesom er en forsegler til tørrede blomster. Det kommer jeg ikke på endnu, fordi jeg har nogle friske efeublade, og jeg har nogle friske lavendler. Men i løbet af 14 dage vil jeg nok give den det her forsegler, som ligesom lægger en hinde over og holder bedre på tingene. Og det her, det fås i Pandue Hobby, og det er simpelthen sådan en lille en, og så sprayer man det på fuldstændig som med en hårlak. Nu er det jeres tur til at gå i gang med en dekoration, og jeg tror, jeg vil holde fri resten af dagen med mit lille barnebarn Lukas. Han kommer om ikke så længe. Han er lidt træt i dag, han har set fodbold. Så ham vil jeg tage mig rigtig kærlig af. Ha' en rigtig dejlig dag. Hej for nu.